Hvis man spørger mine kollegaer, så er jeg nok typen, der frivilligt pakker min bil fyldt med roll-ups, plakater og lidt for meget merchandise, og som synes, at det er en god dag, når der er mange mennesker, der har høj energi, og man har sådan lidt sommerfuld i maven, inden der er et arrangement, der går i gang. Så da jeg læste opslaget som brobygningskonsulent og koordinator på Sealand, så tænkte jeg faktisk, det lyder som et virkelig sjovt job. Jeg hedder Kesia, og jeg er lige blevet færdig med min kandidat i socialt arbejde. Men det, der virkelig giver mig energi, det er det at skabe det her møde mellem mennesker og få tingene til at ske, og være med til at skabe de her gode oplevelser. Og så er jeg virkelig passioneret for uddannelse. De seneste år har jeg arbejdet som projektkonsulent i Frivilligt Center Amager, hvor jeg både har koordineret projekter og været med til at facilitere oplæg, været på messer med alle de her ting, som I kan se bag ved mig, og samarbejdet med mange forskellige aktører. Jeg elsker kombinationen af at få idéer til at ske ud i livet og være med til detaljerne nede i planlægning, og jeg elsker en god drejebog. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så er det afviklingen, jeg får den her gode energi af. Jeg holder af med mennesker, skabe relationer og få stemningen til at være god. Og jeg er også typen, der lige tænker, hvad kunne vi have gjort bedre i det her arrangement? Og så er jeg jo så også et barn ud af 8. Vi er i 8 hjemme med os, og jeg er så derfor lidt kaos. Det trives jeg med. Jeg elsker, når der er mange bolde i luften, og jeg bliver ikke stresset af, at dagene ser meget forskellige ud, tværtimod. Så jeg vil kunne starte i morgen, og hvis I leder efter en, der både kan koordinere, kan tænke kreativt og få tingene til at ske, og som oprigtigt synes, det er sjovt at være på farten og skabe arrangementer, der kan mærkes, så håber jeg, at I har lyst til at mødes med mig. Jeg glæder mig i hvert fald til at høre fra jer.